du spørger. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Charlotte Aagaard, og jeg er journalist på Information, hvor jeg dækker udenrigspolitik, forsvarspolitik og især Afghanistan. Hvordan er uddannelsesmulighederne i Afghanistan? Jamen, de er jo blevet rigtig meget bedre de sidste 10 år. Man kan gå i folkeskolen, man kan gå i gymnasiet, og man kan også komme på universitetet eller sygeplejerskole og tage en videregående uddannelse. Hvilken forskel er der på uddannelsesmulighederne i Danmark i forhold til Afghanistan? Der er meget stor forskel. Først og fremmest på grund af niveauet. Undervisningsniveauet er meget lavere i Afghanistan, end det er i Danmark. Så en læge, der er uddannet i Afghanistan, kan slet ikke det samme som en læge i Danmark. Hvorfor er der en forskel på uddannelse i de to lande? Det er der først og fremmest, fordi Afghanistan først er begyndt at opbygge sit uddannelsessystem for 10 år siden. Og det tager bare rigtig lang tid at uddanne gode lærere. Og lærerkræfterne i Afghanistan er bare ringe. Altså en folkeskolelærer, der underviser i engelsk, kan knap selv tale engelsk. Hvordan? Vi tager lige en pause, mens der kopieres. Ja. Hvordan hjælper Danmark Afghanistan, og gør det overhovedet noget? Danmark hjælper på uddannelsesområdet blandt andet med at trykke skolebøger. De bliver trykt i Pakistan og delt ud i millionvis i de afghanske folkeskoler. Og derudover så hjælper Danmark også Undervisningsministeriet med at planlægge hele udviklingen af det afghanske undervisningssystem. Hvordan ser Afghanistan ud om 10 år, hvis vi ikke gør noget, og hvad hvis vi gør? Jamen, der er jo ingen, der snakker om at lade være med at give udviklingsbistand til Afghanistan. Så selvom vi trækker vores soldater hjem i 2014, så vil man blive ved med at give milliarder i udviklingsbistand, fordi det er det, der kan få hele landet til at overleve som stat. De er fuldstændig afhængige af udviklingsbistand, så hvis man trækker bistanden ud, så vil økonomien kollapse, og de vil ikke have råd til for eksempel at betale løn til deres folkeskolelærer. Hvilke uddannelser skal der sættes fokus på i Afghanistan for at gavne landet i forhold til Danmark? Jamen altså i Afghanistan, der er nogle populære uddannelser. Alle vil gerne være tandlæge, læge, jurist eller advokat. Jurist og advokat, det var det samme. Ingeniør. Alle vil gerne være tandlæge, jurist, ingeniør eller læge. Og landet har jo kun brug for en vis mængde af dem. Det de til gengæld har brug for, det er nogen, der kan udvikle deres økonomi, der kan udvikle deres landbrug, som er meget tilbagestående. Alt foregår med håndkraft og hakke og skovl, og de har brug for nogen, der kan hjælpe dem med at udvinde deres naturrigdomme, fordi det er det, de kan leve af. De har masser af guld og sølv og malm og særlige sjældne metaller og ædelsten, alt muligt i deres undergrund, men de kan ikke finde ud af at udvinde det. Og det er det, de skal leve af i fremtiden. Hvad kan Afghanistan selv gøre for at forbedre mulighederne for uddannelse? Jeg tror, en meget vigtig ting er, at man indfører en form for SU, altså en form for scholarship til fattige familier, fordi det er meget dyrt. Man skal selv betale for sin uddannelse, både i gymnasiet og videregående uddannelse. Og det har rigtig mange familier ikke råd til. Måske har de råd til at lade et af deres børn uddanne sig, og det vil typisk være den førstefødte dreng, fordi det er ham, der kan først komme til at bidrage til familiens økonomi. Men der er rigtig mange, der slet ikke har råd til at uddanne deres børn ud over folkeskolen. Hvad er den mest normale uddannelse i Afghanistan, og hvad er den mest eftertragtede? Det mest populære, det er at være læge, tandlæge eller jurist, eller som jeg sagde før, ingeniør. Og det er det, mange gerne vil. Men det, der er brug for, det er jo også sygeplejersker og bibliotekarer og engelsklærere og alle mulige andre former for uddannelser. Vi har jo hundredvis af forskellige uddannelser, man kan vælge i Danmark, og det er der selvfølgelig også brug for at udvikle i Afghanistan. Ja. Hvordan kan det være, at der er så mange fra Afghanistan, der ikke får en god uddannelse? Det er økonomien, der afgør det. Altså, hvis man ikke har råd til at sende sine børn i skole efter 7. og 8. klasse, så kommer man jo ikke videre, og det rammer især pigerne. Okay. Hvad laver børn og unge så i stedet for at gå i skole? Jamen altså på landet, der hjælper man jo derhjemme. 70% af afghanerne bor på landet, og de har dyr, der skal passes, jord, der skal passes, ukrudt, der skal hives op, og ting, der skal sås, og så videre. Så man hjælper til derhjemme. Altså i byerne, der har man flere muligheder. Der er jo, man kan jo, hvis man har råd, kan man gå i teateret, man kan komme i ungdomsklubben, man kan deltage i det normale samfundsliv. Men der er også mange unge, der ikke rigtig ved, hvad de skal bruge deres fritid til. Og det er jo faktisk et stort problem, især på landet. Fordi så melder man sig måske til Taliban i stedet for, hvis man ikke selv kan se, at man har en fremtid. Hvordan ser en afghansk ungdomsskole ud?
En afghansk ungdomsskole ligner mest en fritidsklub, men folk kommer der altså ikke for at lave perler eller spille rollespil. De kommer der for at lære engelsk eller lære fysik og matematik osv., undervise hinanden. Folk er utrolig videbegærlige i Afghanistan i dag, og de vil virkelig gerne fremad, de unge. Og det betyder jo, at de er meget seriøse og rigtig gerne vil studere. Mulighederne er bare ikke altid så store. Er det nok bare at bygge nogle skoler og give nogle bøger, eller skal vi gøre mere? Jamen, jeg synes jo godt, at et rigt land som Danmark kunne gøre lidt mere, og det ville jo være super fint, hvis en dansk skole havde en venskabsskole i Afghanistan, som man for eksempel kunne sende sine engelskbøger til, når man ikke skal bruge dem mere, eller sine, hæfter, blyanter, linealer osv. Der er masser af folkeskoler i Afghanistan, som mangler selv de mest basale redskaber i undervisningen. Har alle børn i hele verden krav på de samme uddannelsesmuligheder? Altså ifølge FN's børnekonvention, så har alle børn ret til en uddannelse, men der er jo meget langt før, at alle får det, især i den fattige del af verden. Og der er situationen i Afghanistan fuldstændig ligesom den er i Afrika, i mange udviklingslande, at det er noget, man arbejder hen imod, men der er ret lang vej igen. Hvordan kan os unge i Danmark gøre det mindste for at hjælpe andre unge i Afghanistan? Og kan vi overhovedet det? Jamen det kan I selvfølgelig. Altså netop en indsamling til en folkeskoleklasse i Afghanistan vil gøre en forskel for alle de måske 1000 børn, der går i den folkeskole. Det vil være en oplagt ting at gøre. Men derudover kan man også hjælpe. Dansk Flygtningehjælp har for eksempel en stor organisation, der bygger skoler og borer brønde og hjælper landbruget med at udvikle sig osv. Og dem kan man jo for eksempel samle penge ind til. Kan religion spille en rolle, når vi snakker uddannelse? Altså i Afghanistan betyder religionen temmelig meget, især for pigerne. Der er rigtig mange i Afghanistan, især på landet, som stadigvæk synes, at piger og drenge skal undervises hver for sig. Ude i landsbyen, der gør man så det, man sender pigerne i skole om formiddagen og drengene om eftermiddagen, og så løser man det på den måde. Men det bliver et problem, når man skal i gymnasiet for eksempel, eller man skal læse til sygeplejerske, så er man nødt til at tit tage til en større by, væk fra sin familie, og det er der rigtig mange familier, der ikke bryder sig om, især for pigernes vedkommende. Så kan man nogle gange bo på et kollegie, hvor der er sådan en kollegiemutter, der ligesom passer på pigerne og sikrer, at de er inde efter klokken 7 om aftenen og ikke render rundt på gaden og i øvrigt passer deres studier og sådan noget. Og så kan man måske overtale sin far til at få lov at læse i den nærmeste by. Okay. Hvad gør afghanerne selv for at forbedre deres uddannelsesmuligheder? Og gør det overhovedet noget? Afghanerne gør rigtig meget for at forbedre deres uddannelsesmuligheder selv. Altså både dem, der gerne vil læse, at folk er utrolig aktive. Tit så er der en eller anden engelsklærer i folkeskolen, så går hun på kursus om aftenen for selv at lære noget mere engelsk, som hun så kan give videre til sine elever. Afghanerne ved udmærket godt, at de skal, altså uddannelse er vejen til en ordentlig fremtid for dem. Hvis ikke man har en uddannelse, så har man heller ikke mulighed for at tjene penge i Afghanistan. Hvad tror du, der vil ske med uddannelsen i Afghanistan, når NATO trækker sig ud? Jeg tror umiddelbart så vil de vestlige lande jo fortsætte deres udviklingsbistand til Afghanistan, og det er jo det, der er det afgørende her, fordi det er udviklingsbistanden, der finansierer uddannelsessystemet i Afghanistan. Så det vil nok ikke ændre sig, men jeg vil tro, at på landet, især nede sydpå, der vil det nok give et tilbageslag, fordi Taliban vil uden tvivl vinde frem i mange landdistrikter, og det vil betyde, at det bliver meget svært for pigerne at komme i skole. Fordi Taliban er imod hele det uddannelsessystem, som er opbygget nu, og de mener jo dybest set, at al viden står i Koranen, og det ikke er nødvendigt at studere andet end Koranen og de religiøse skrifter, hvis man skal vide noget her i verden, også inden for videnskab og så videre. Så det betyder, at de mener, at det uddannelsessystem, som er opbygget nu, er en vestlig idé. Okay. Sidste spørgsmål. Hvad er din konklusion så? Hvordan hjælper vi børn og unge i Afghanistan med at få bedre uddannelsesvilkår? Jamen jeg synes, at den støtte, Danmark giver til uddannelsessystemet, er på mange måder rigtig god. Men jeg mener godt, at vi som danskere kunne bidrage til de hjælpeorganisationer, der arbejder derovre. Det vil give dem mulighed for i hvert fald at lave endnu flere projekter, end de gør i dag. Tak for det interview. Selv tak.